Kunne du godt tænke dig at fange din første fisk? Ved ikke lige, hvordan du skal komme i gang med det? Så vil det her være en guide til dig. Det behøver ikke at være fancy, det behøver ikke at være svært eller noget. Den her video den vil beskrive, hvor nemt det er at komme i gang med sit fiskeri, når det er, man først ved, hvad man skal gøre. Så nu vil jeg vise dig, hvordan det er, at du fanger din første fisk. Det du skal bruge for at fange en skalle, som er mit eksempel til, hvordan du kan fange fisk, det er en stang. Det behøver ikke være nogen speciel fin stang eller billig stang nødvendigvis. Det er bare den stang, du lige har. Jo lettere en stang du har, jo sjovere er det også. Den her, den hedder 2-10 gram, og ellers så vil jeg bruge en 1-5 gram. Jeg har 2 forskellige med. Den ene, der sidder der bare en enkelt krog på. Der sidder bare en enkelt krog på, så sætter du din arm på, og så kaster du den ud. Og så venter du på, at de tager den. Den anden stang her, jeg bruger, der har vi har en lille enkelt krog hernede i bunden. Så har vi 2 splithavl lidt over krogen. Og så heroppe, der kommer der et pindeflåd. Det her pindeflåd, det sidder fast med det, vi kalder flådstopper. Det er sådan nogle små gummiperler, der sidder på linen. Så flådet, det kan have lov at glide op her. Og så sidder og stopper det ved den her, og så hænger det rigtig i vandet. Og så det man egentlig gør, når det er, man har sit setup her. Man tager sin mading, og så sætter man det på krogen herude. Og så kaster man ud og venter på, at de trækker flådet under. I vores tilfælde, vi bruger toastbrød, eller hvad man nu ellers har af brød. Og så bruger vi majs. Når jeg har en så lille krog, så enten så vil jeg finde en lille majs ned fra bøtten, eller så vil jeg tage de store majs, og så nappe over i 2. Men så sætter du den simpelthen bare lige på krogen. Så den sidder sådan her. Og så kaster man den ud. Kom her. Så træk den flådet ned. Oj. Og så er der en skalle. Der er det en fin rodskalle. Det er en af de arter, man kan fange. Det er dem, vi kommer til at fange i dag. Masser af rodskaller. Så enten så kan man beholde den til avnfisk, eller man kan sætte den ud igen. Og så bare have fisket dem for sjovt, som vi gør. Du er klar til at kaste fodret, så lad os se, hvor hurtigt det går. Så bliver det ikke nemmere. Intet andet. Prøver vi lige smide den ud til, hvor hurtigt det går. Ja. Der var der en skal. Jeg tror ikke, det er fed. Okay. Minutter. Hvor finder du de her søer henne, hvor der er skaller i? Altså det er egentlig meget simpelt. Stort set alle vandhuller, de behøver ikke at være særlig store. De kan være 20x10 meter store. De behøver ikke at være særlig store, før det er, at skallerne de kan trives fint deri. Så det er bare at komme ud til dit lokale lille vandhul. Måske der ligger et lille gadekær. Måske har du en stor sø i nærheden af dig. Og der kan være skaller i dem alle sammen. Det er at komme ud, og så er det bare at prøve. Det er ikke særlig svært. Det er en super god måde at komme ind i fiskeriet. Hvis du har flere idéer til guides, I godt kunne tænke jer at have, så skriv det endelig ned i kommentarerne. Eller så ses vi i næste video.